Det er Alex. Velkommen tilbage til All The Mods 8. Sidste gang, der lavede vi det her Awakening herovre. Jeg fik lavet mit svær her, Awakening. Så mistede det alle sin enchant, og så er jeg enchantet det med en hel masse bøger. Vi hjælper det her rigtig gode setup her. Jeg tror ikke engang... Ej, så jeg kan ikke putte mere på. Den sidste, den kostede level 300 et eller andet at putte på. Det var helt vildt. Og jeg skulle bruge en masse XP, så det jeg har gjort det hernede. Der har jeg sat, der er to blazespawner derinde, og de er begge to maxet ud med, at de spawner så hurtigt de kan. De spawner én gang i sekundet, og de forsøger at spawne 11 eller 12 hver. Så I kan se, det vælter ind med monster her hele tiden. Jeg tror, den her, den kan ikke følge med, eller så den her. Altså, den kan slet ikke følge med at putte alle de her blaze rods, der kommer over i kassen derovre. Hvis jeg lige afleverer min XP, sådan. Og så jeg prøver at slå den her til, og så vi ser, den skal ikke til items, men kun XP. Så prøv at se, når jeg stiller mig herovre, prøv at se, hvor hurtigt det går. Og det er kun det XP, jeg får lov til at tage, fordi den her, den tager også XP hele tiden. Så den tager faktisk en del. Men jeg får stadigvæk rigtig meget, så hvis jeg har stået AFK her i mange timer, og så jeg har over 200 levels herinde i den her, og jeg har en mere heroppe, den herovre, og den har... Det er 181 level, så jeg har masser af XP nu, og det er hurtigt at få hernede, så det er rigtig fedt. Det her rum har jeg brugt til at spawne de her forskellige ting, som I har set før. Og så hernede, helt nede i bunden af verden, nedenunder min base, der har jeg været herover. Og så har jeg sat fire beacons op her, så jeg får, se hvad har vi her, night vision, det får jeg for de her grønne briller her. For speed 2, strength, resistance 2, regen og haste 2. Og med haste 2 og hvad har jeg på den her, efficiency 7, så kan jeg insta mine deep slate. Ikke at jeg har brug for det, men det har jeg aldrig kunnet før. Jeg fik faktisk sådan en achievement-agtig ting. For at insta mine deep slate, hvor der står, hvis du har så meget efficiency, så er det muligt at insta mine det her. Så det var rigtig cool lige at se. Så yes, det var det hernede, jeg har lavet. Lad os prøve at se, om vi kan komme op igen. Hvor er det? Og så er det skeletsporen, den skulle jeg nok bruge på et tidspunkt. Hvordan kommer jeg ud igen? Portalen, den er hernede. Godt, jeg bruger bare sådan de her elevatorer. Så vi kommer herop, og I kender også, vi kan komme helt herop. Så. Og jeg har ikke brugt det her siden. Jeg har udvidet den her platform lidt, fordi når det regnede, så regnede det oven på portalen og oven på de her ting nede bagved. Og jeg har bare udvidet den, så... Ja, det var det. Der er nogle ting, jeg godt kunne tænke mig at lave. Jeg har lavet en ønskeseddel her, hvis man kan sige sådan. Jeg kan godt tænke mig det her Sojourn Sash her. Men der skal vi i gang med Botania, og jeg er virkelig dårlig til Botania, så det skræmmer mig en lille smule. Så er der den her war, Tome of Alchemy, hvor du kan lave ting om fra en ting til en anden ting. Og jeg har det meste på nær... Hvis jeg prøver at kigge på den. Jeg mangler kun den der Eye of the Storm Charged Creeper Drop. Og den kan du få på Charged Creepers, så jeg har prøvet at se, om jeg kan finde ud af, hvordan vi laver lightning. Og så kan jeg kigge her på Mob Drop, så der var to her. Så tænker jeg, hvad er det næste? Og det er den her Fire Beetle her. Og jeg fandt, da jeg var i Twilight, i en af de der store Hollow Hills, der fandt jeg faktisk en Fire Beetle spawner. Så tænkte du, kunne jeg skal lige at prøve at sætte den op. Vi kan bare gøre det herinde. Boop. Og så bare sætte den her ovenpå. Jeg ved ikke, om der skal være mørkt herinde. Der er der i hvert fald. Hov, her kommer nogen. Hej med jer. Se om de dropper det der... det der charged creeper drop. Prøv at lægge mærke til forresten, når monsteren de slår mig. Så vi lige kan få nogle af dem til at spawne igen. Og jeg får stadigvæk XP igennem væggen derovre her. Ja, kom nu. Spawn. Vent. Der er ikke lyst herinde, nej. Kan jeg give her? Ja, det kan jeg godt. Så vi kan lige tage noget sugar. Boop, jeg har ikke så meget tilbage, men det gør ikke noget. Og så kan I se her på minimum spawn delay, hvordan den går ned. Nu er det nede på 20 ticks, det er 1 sekund. Prøv at se, han slog på mig. Nu er han blevet frosset. Han bevæger sig helt vildt langsomt. Så... Det er en af mine armors her, der gør det. Og den der kom op af jorden og bed ham, jeg tror, det er den der Spectral Bite, jeg er ikke helt sikker. Men jeg har fået en masse. Jeg har bare enchantet level 80 bøger og puttet på den her, så jeg har fået en masse gode ting. Jeg skal lige have nogle clocks også.
Vi havde ikke nogen, så må vi søge hernede. Au, det kom og bed mig. Kan vi lave en stak af dem? Det kan vi godt. Hvad er det der? Nå, det er en af de der. Åh, den er grå. Okay. Hvor gik han? Og han døde af at bide mig. Okay. Nu kan I se, at den minimum spawn delay, den falder nu helt vildt meget. Og det betyder, at nu må de spawne meget oftere. Sådan. Okay, vi skal lige blive ved. Den der kommer op i jorden og bider dem, det er... Jeg tror, det er den der Spectral Bite. Okay, vi skal lige have... Måske 15 mere. 14. Så vi kan få den ned på... Sådan. Nu spawner de en gang i sekundet. Og det er sådan set fint nok. Jeg tror godt, jeg kan holde til at være herinde. Jeg kan simpelthen ikke... Jeg kan få dem til at droppe det der... go gas. Nej, hvad er det? Creeper. Charge Creeper. Drop. Se. Kan jeg stoppe dem her og sætte en fakkel på? Jeg skal lige se. Det så det ud til at kunne, mere eller mindre i hvert fald. Okay, har vi fået noget nu snart? Nu har vi slået en masse af dem ihjel. Hvad hedder det der item, vi skal have? Eye of Storm. Og der står, den kan droppe for Fire Beetle. Og det er den her. Det her, det er en Fire Beetle spawner. Okay. Jeg tror lige, jeg vil slå nogle af dem ihjel. Og så klipper vi, når jeg har fundet ud af et eller andet. Nå, det havde jeg ikke meget held med. Jeg har myrdet, jeg ved ikke hvor mange. Jeg har fået nogle af de her juveler her. Jeg har ikke kigget så meget på dem. Max Health. Se, den er grøn, den er grå, så den er ikke så grå. Blå her. 1 step, 1,38 step her. Det havde jeg ikke nogen. Jeg synes, jeg havde et eller andet, der var... Nå, det er min bue. Okay. Step height vil blive rart igen. Jeg savner det. Okay. Jeg har fået en masse af de der ting. Jeg kan ikke rigtig bruge dem til noget. Så lad os lige tage dem her ud. Sådan. Så har vi de her to. Og her, den, I kan se, jeg har spawn count 11 og 12. Det var ofte, den forsøger at spawn. Den her, det er 6. Fordi det er, jeg har ikke opgraderet den. Nu prøver jeg at sætte den her ind i stedet for. Sådan. Skal vi lige ud. Kom ud. Tak. Og så kan vi se, hvad der sker herinde, nemlig. Fordi de smider gunpowder. Jeg lægger lige dem. Nej, vi lader dem bare ligge her et eller andet sted. Har du plads i den her? Det er der. Kom ind i mit inventory. Sådan. Blaze spawner. Yes, den lægger vi bare lige herind. Og så skal vi lige putte dem her derop. Det er altid spændende at rydde op i kister her i en video. Sorry. Okay, vi får nogle flere af de her charms her, og dem kan jeg nok bruge til at lave en af de der. Ja, okay. Jeg har lavet nogle flere af dem også før, det kan lige vise sig. Nu kan jeg lige lave den der, sådan. Og så kan jeg gå herind og tage mit bælte, som er hernede. Og her. Jeg har Blaze. Før til, at de tager durability, og det var noget, jeg er på klar over. Jeg kan bare lige kigge. Hvis du har en af dem her, så ignorerer det her mob der, men hvis du slår på det mob, så tager den durability, fordi den fortsat ignorerer dig. Så når jeg har slået på 80 Blaze, så forsvinder den der charm der, så du skal ikke slå på dem. Blaze, Enderman, Skeleton, Magma Cube, Witch, Spider, Cave Spider, Creeper, Zombie, Ghast og nu den der Fire Beetle. Det er rigtig fedt. Så alle de monster der, de ignorerer mig, når de ser mig. Har vi snart fået noget... Jeg ved ikke, om det skal være mig, der ødelægger det. Altså, det skal være en spiller, der slår den ihjel. Men jeg har virkelig slået mange af dem ihjel, og jeg har ikke fået nogen af dem til at droppe endnu. Det er ikke så godt. Nå, men jeg tror lige, at den der står, og så finder ud af, hvad vi ellers skal. Udover den her Tome of Alchemy her, så er der også den her Warding Charm, jeg godt kunne tænke mig at lave. Og jeg mangler kun den der Totem of Undying. Og jeg har fundet faktisk... Jeg er ude at lede, og jeg har fundet en Woodland Mansion. Så tænker vi, at vi lige prøver at løbe ind i den sammen. Det her, vi har ikke været på så meget eventyr her for nylig. Vi har været fanget i vores base. Men jeg skal ind og se, om jeg kan finde en... hvad hedder dem der dropper det? Det er ikke Vindicator. Hedder det Vindicators? Jeg kan ikke huske det. Nej, Vindicators, det der er en Vindicator. Det er ham med øksen. Se, han blev skubbet helt derhen. Det er min arm, og den... Når der er nogen, der slår mig, så smider den langt væk. Lad os prøve at se, om vi kan... finde nogle af de der... Åh, jeg savner speed. Jeg har ingen speed. Jeg
føler, så at jeg bevæger mig så langsomt. Det gør jeg også. Jeg bevæger mig med vanillahastighed her. Hej. Der er en vindikator mere. Ham der, han ignorerer mig. Hvad har vi herinde? Og vi har Alice. Okay, men den kan vi bare lade være. Det kan være, vi skal bruge dem på et tidspunkt. Er der også nogen herinde? Ja, der var i hvert fald en derinde, så jeg. Så hvis jeg nu slår på ham der, så mister jeg en durability på min, min ting. Er det noget med, at der er noget inde i den her? Det kan jeg aldrig huske. Eller er det inde i en af de andre? Der er nogle secrets et eller andet sted. Jeg kan aldrig huske, hvor de er henne. Der er bare ikke noget der i hvert fald. Vi kan da tage lidt uld med. Okay, hallo, I der gutter. Er de oppe på den øverste etage, eller hvad? Er det herinde? Åh, oh, der er også en. Væk med dig. Væk med den der. Hvor er der en anvil her, han? Den er godt nok gået i stykker. Okay. Nå, men lad os prøve. Hold op. Jeg kan ikke komme den der vej. Og vi kan kigge på kortet. Jeg kan komme lige til at se. De blå, det er læs. Hold op, der er mange af læs. Dem der, der er en skelet og nogle ting. Lad os prøve at gå op på næste etage. Der er en zombie. Der er en af de her wildlings. Og hans hunde. Sorry. Jeg skulle ikke have slået på zombien. Så jeg kommer ikke engang efter. Okay, er det herinde? I den her, der er noget secret. Nej. Jo, der er en lapisblok. Jeg ved ikke, om det er det. Jeg ved, der er nogle diamanter et eller andet sted. Det kan jeg huske at have set. Okay, lad os prøve at kigge videre. Vi kan ikke komme den vej. Der er der... What? Det har jeg ikke set. Okay, der mangler simpelthen et stykke af mansionen her. Lag. Hvad sker der på lag? Hold da op. Hvad sker der lige her? Hold op med lag. Og det er serveren, så er waiting for server. Det er gang single player, men det er stadigvæk... Den kører på en server nedenunder. Kan jeg få mit spil tilbage? Jeg holder lige en pause. Nå, det lader til, at den har fået det bedre nu. Min computer. Og ham der, han er bange for mig i forvejen, så det gør jeg ikke noget. Herinde plejer de at være, gør de ikke? Jeg synes, jeg kan høre dem. Jeg kan også se nogen oppe på kortet. Kan jeg ikke zoome ind på kortet derop? Okay, så kan vi prøve at kigge... Herinde måske? Der er en af dem. Her ham der. Sådan, jeg fik ham. Så skal vi nakke ham. Han har det samme angreb. Se, yes, vi fik den der Totem of Undying. Det var det, vi kom for egentlig. Hvad er du? Nå, du er bare en almindelig mand. Okay. Fordi nu kan jeg putte dem ind i den der maskine, og så kan jeg house dem. Jeg har hans DNA nu. Haha! Tag den. Au! Hvem? Who do? You do. Gå væk. Okay. Ha. Sådan. Det er så fedt, alle dem her, de bare ignorerer mig. Nå, lad os prøve at gå hjem. Og så se her, nu fik vi nogle ting med hjem. Vi skal bruge den der. Bare putte de her ting her ind. Emeralds. Jeg fik en økse, den ligegyldig. Den der kan på en. Den her kan vi prøve at lave om til en af dem her. Og så kan vi sige Happy Birthday Darko. Happy Birthday Darko! Jeg tror det er mod creatoren, ham der er Darko. Okay, så kan vi putte det her derind, og æggene vi fik, og så hop herned, og gå herind, tag gastægget ud, put det der ind i, og så sige, spawn my friend. Yes, og jeg ved ikke om I så, jeg fik et æg fra, jeg kan ikke huske hvor der er slået ihjel, men der fik jeg et æg, altså der er spawn æg, og det er fordi jeg på det her svær her, der har noget der hedder capturing 6. Og det gør simpelthen, at de har en chance for at smide deres mobæg, når de dør. Men nu kan jeg i hvert fald høste de her Totem of Undying. Jeg har aldrig brugt et sådan rigtigt, når jeg har spillet Minecraft. Jeg ved ikke, er den tom nu? Den er tom. Okay, godt. Vi fik ikke hans æg, tror jeg. Nej, det er Garsborn-ægget. Evoker Charm, der kan vi ikke. Så fik vi de der ting. Okay, vi lige smide den der hernede, den skraldespand. Og så kunne vi lave den her Warding Charm. Jeg ved ikke, hvad den warder imod. Der står bare harm, negative status effect, så jeg ved ikke, om det er withering og alt muligt. Den kunne jeg tage på dernede. Hvad er det for en?
Det er en charm slot. Okay. Jeg ved ikke, hvad den gør, men jeg tænkte, den kunne ikke være skidt at have i hvert fald. Lad os se. Så det var den. Og den her har vi stadig ikke fået Eye of the Storm. Det er lidt irriterende. Det her Scepter of Thunder skal finde noget, der hedder Blood Orb. Og hvis jeg skal gøre det, så skal jeg i gang med Blood Infusing. Så jeg tror ikke, jeg skal den vej. Så de her Fulminating Grenades, der skal bruge noget, der hedder Blitz Powder. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg får Blitz til at spawne. Og det samme skal de her nukes her, eller de her explosives. Fordi jeg skal have det til at torden. Jeg skal have det til at torden, så jeg kan nakke nogle creeper og få det der drop. Jeg tænker, vi prøver at gå ind i Twilight. Nu har jeg flyttet den der portal, det er rigtigt. Jeg lader den lige herover igen. Boop, lad os se, om vi kommer ud det samme sted. Gør vi det? Det ser sådan ud. Vi har det der... Prøv lige at kigge, om der er en anden portal. Det ser ud, som om det er den samme, gør det ikke? Jeg har lavet et waypoint her før. Nej, det tror jeg lige, jeg laver et. Så jeg kan finde hjem igen. Jeg bruger altid home. Men jeg kan godt lide at have et punktum. Nej, det er ikke et punktum. Throttle. B. Ja, B. Jeg kunne ikke huske mine knapper. B for at lave den der. Ja, okay. Godt. Hvad er det egentlig det næste, vi skal herinde? Jo, forresten, den her. Alle de her bøger, jeg finder, ikke bøger. De her apotheosis gems og våben og sådan noget. De har en masse NPT-tags. Og når du putter en masse NPT-tags ind i et ARIS storage, altså reference storage, eller AE-system, så er der en chance for, at det kan crash. Og det er derfor, jeg har dem i kister, i stedet for at smide dem ind i systemet. Der er nogen, der bare smider dem ind i systemet, og det er også fint nok. Men spillet selv anbefaler, at du ikke gør det. Så det vil jeg ikke gøre. Lad os se her nede Twilight, hvad vi er kommet til. Det kan være, at jeg kan finde sådan en bliss herinde. Nej, jeg skal finde en swamp. Hvorhen har vi en swamp henne? Jeg har sådan et kompas. Jeg kan prøve at spørge med kompas. Okay, kompas. Vis mig en swamp. Jeg kan ikke stave til swamp. Bare Twilight her. Fire swamp, nej. Nej. Try her. Twilight swamp. Yes. Godt. Search. Og der er en 143 blokke væk. Det er måske lige herovre. Så skal vi finde nedgangen. Den er lige der. Og der er en labyrint herinde. Okay. Sådan. Og jeg plejer at sætte... Jeg har ikke brug for at sætte fakler, men det er en god måde at finde ud af, hvorhen du har været i de her. Så det, vi leder efter herinde, det er nedgangen til level 2. Vi er på den øverste etage lige nu af to der er to niveauer på den her. Hov, der er sådan en, der spytter... Hvad er de der? Slime balls, okay. Og det der, det hedder Meeves, eller Meefellows. Jeg skal lige have min... Den her. Det er den, jeg bruger til at tage spawner ned med. Sådan. Og hvad har vi herinde? Der var ikke noget. Hvad har vi i den her? Grøn, de blå, og det er også noget, man skal have det her i mit inventory på et eller andet tidspunkt. Vi kan tage det der med. Lad det der blive. Okay, hvad var der i den herovre? Er der noget af den? Der er nogle wafers, vi kan spise. Dem skal vi nemlig, der er quests på alle de her items her. Jeg ved ikke, om vi skal have den der, det behøves vi ikke. Fire react. Adds a chance for the attacker to be set on fire. Det er til armor. Okay, den har jeg ikke set. Og mælk, det er altid rart at have. Okay, hvor kommer vi fra? Så det er så rart, at jeg kan se mine fakler, vi kom derfra. Og vi gik igennem den her. Trukker den her vej. En af grunden til at sætte det der beacons op i min base, det var også for at få noget speed, når jeg løber rundt. Her har vi en maze slime. De smider noget specielt ud over, de smider slime selvfølgelig. Så smider de også de her... Er du ikke død nu? Hvordan er du ikke død nu? De smider dem her, Charm of Keeping. Når du har dem, og du dør, så hvis du har en Charm of Keeping 1, så beholder du, jeg tror nok, det er dit armor. Hvis du har en Charm of Keeping 2, som hvis du har 4 af dem, så kan du lave en Charm of Keeping 2, så beholder du dit armor og dit, den her række, tror jeg nok. Og hvis du har en Charm of Keeping 3, så beholder du hele dit inventory.
Så det er noget, der gør, at du ikke mister dine items, når du dør. Og der var en fejl. Her er nedgangen til 2. Okay. Så laver vi lige midlertidigt ned waypoint, der bare hedder 2. Bare så jeg kan komme op igen. Hvis jeg vil den vej op. Den går bare rundt i en cirkel her. Nu skal vi finde bossen hernede. Han er rimelig nem at klare, fordi han er et lille bitte rum. Og i lang tid, der kunne man ikke... han kunne ikke komme ud af rummet. Jeg tror nok, de har gjort det nu, så han kan komme ud af rummet, han er i. Fordi ellers så kunne du bare prikke hul i rummet. Og så... Nå, jeg lavede en farbil og charm, det er rigtigt. Jeg kunne ikke stå, hvorfor han ignorerede mig. Men det var fordi, at jeg har den der charm på. Ja, du kunne bare prikke hul i det der rum, og så... Stik dit svær ind og nakke ham på den måde. Men jeg tror nok, de har lavet, at han kan komme ud af rummet. Nu bare blev den der af. Hvor gik du hen, når du er der? Nå, så får du mit svær i stedet for. Stå lige stille. Jeg er ikke færdig med at myrde dig. Jeg skal lige finde bossen. Er han her? Måske. Se, kortet derop, det bliver heller ikke lyst op, hvis ikke jeg sætter fakler. Det var en af grundene. Her er en kiste. Og er der en snor der? Nej, men der kan være... Nogle gange så er der TNT nedenunder. Lad os prøve. Vi tager bare nogle af de her ting her. Vi smider dem ud igen. Blå. Ja, vi kan kigge på det hår. Der var 2. Vi kan kigge på, om vi finder noget spændende senere. Den er lilla. Total speed lower armor helmets. Den ser god ud. Macebror. For der er en charm upkeeping mere. Fire react. Var det ikke den, vi fik en 2 her? Jo, cool. Okay. Og der er en mere her. Er der en snor på gulvet? Aha. Man bliver klog af skade. Reach distance. Okay, den er blå. Så tager vi også bare endnu en fire react. Mushroom stew. Er noget af det her, vi kan skille os af med det der? Det der. En ligegyldig økse. I don't know. Jeg har også en taske med, hvis der er. Hvor er han henne, ham der? Prøv lige, kan jeg ikke gøre sådan her, så kan jeg flyve rundt i stedet for. Det er hurtigere. Der er endnu en kiste derinde, jeg så den godt. Au! Hvad? Hop! Jeg flyver virkelig hurtigt. Woohoo! Hurtigere end monsteren kan følge med. Og nu landede jeg, okay. Okay, hvor er han henne, ham bossen? Au, lad være. Er han herinde? Nej. Der er en masse monster, der kan lege med. Hallo? Jeg skal lige lande. Jeg fløj stadigvæk. Så hvis ikke du kan finde slimes på i oververdenen, så kan du altid gå herind og nakke en masse. Og der er også monster herinde, som ham der, der kan farme for at få slimes. Kan vi lige få noget lys, så vi holder op med at bide i mig. Kan jeg lige få noget ro? Hvad har vi her? Der er en spawner her et eller andet sted. Den der. Okay, hvad har vi herinde? Vi kan skille os af med det der. Vi skal have den der og den der. Fire React 1 er der vist ingen grund til at samle op. Okay, og hvad havde vi i den anden? Det samme. Der er nogle støvler. Ja. Og mere mælk. Jeg tror, det er fordi, du ved, man bliver poisoned hernede. Det kan være, at... Nej, jeg må finde ham snart. Jeg ved, jeg sidder og argumenterer mig selv, om jeg skal klippe... indtil jeg finder ham. Men det er ikke en særlig stor labyrint, så jeg burde finde... han er måske herovre. Burde finde ham hurtigt. Måske er det her igennem. Ja, jeg tror, han er herinde. Nej, det var der, vi lige var. Flot, Alex. Hvad har vi her? Kom så. Hvor er du henne? Hvorfor viser den ikke? Okay, den skulle lige opdatere op på kortet. Her har vi en af de her rum mere. Nå, det kan godt være, at det tager mig lidt tid. Det kan også være, at han er lige her hen om hjørnet. Men jeg må se, hvad for nogle områder af kortet, jeg kan få lyst op endnu. Og så må vi gå derhen og kigge. Så jeg leder lige lidt videre. Ja, altså kan vi bruge hele videoen i den her labyrint.
Okay, jeg fandt ham, tror jeg. Ja, han er herinde. Fordi jeg har så meget efficiency på min hakke, så kan han faktisk mine de her. Det går ikke hurtigt, men jeg kan mine dem. Det kan du normalt ikke. Fordi de, ja, de er bare virkelig, virkelig hårde. Altså, de er næsten lige så hårde som obsidian. Men ham herinde, se. I gamle dage, der kunne jeg gå herhen. Og så kunne jeg stå her og slå på ham igennem det her hul, men jeg tror nok, han charger mig nu. Han har trods alt en økse. Han burde kunne slå det her træ efter. Hallo? Ved du noget? Han er gået stå. Ved du? Ja, du kan også bare falde død om. Okay, jeg har noget, der hedder Vorpal på mit svær. Vorpal 6. Vorpal, det er sådan en tilfældig chance for at gøre voldsom skade. Og når det sker, så kan du næsten one-shot hvad som helst. Jeg har two-shotet en Wither Boss. Så det er i hvert fald muligt. Den er virkelig kraftig. Det der shaders, der er dem, jeg er ligeglad med. Også de der blokke. Det her, det er fint. Hvad har vi ellers? Hvad er den her? Den er unique. Okay, vi kan i hvert fald skille den ad. Jeg tager alle de her ting, fordi der er quests på dem. Jeg skal ikke rigtig bruge dem, men jeg skal bare, de skal ind i mit inventory en gang. Max health, okay, det kan måske være meget godt. Men herinde er det, vi skal have. Det er bare en tilfældig økse. Og den her er den, vi skal bruge for at komme videre. Og så skal vi spise den her soup her. Så jeg skal lige gå ind i min taske og slå min feeding ting. Sådan, hvad er der egentlig i den her? Er der noget godt? Map maze focus. Der er de der ting, vi også skal tage med. Sådan. Jeg skal lige blive sulten, men jeg tror lige, at jeg går home. Og så skal jeg lige, have min armor af. Sådan, så jeg kan tage noget fall damage. Kom så. Bliv sulten. Sådan. Boom. Det var nemlig den, du skulle bruge. Blank maze map. G. Blank maze map. Jeg tror nok, jeg har et. Har jeg ikke et i min taske herinde? Nej, det er Magic Map. Okay, Blank Maze Map. Hvordan laver jeg det? Ah, det var den, der jeg fandt derinde. Okay. Så fik vi løst den. Og vi har... Hvor skal vi hen nu? Så det er det her armor her, jeg snakker om. Jeg skal have de her forskellige armor set. Efterhånden, som jeg finder dem. Jeg fandt nogle af de her. Jeg har fundet den der Night Metal Armor. Der er noget Phantom her, og der er noget... Ja. Så jeg samler det bare op. Der fik vi den der Minotaur økse, og vi nakkede Minotauren. Vi spiste hans mad. Hvis du skal nakke ham, så skal du drikke hans mad. Spise den, eller hvad det nu hedder. Så nu skal vi finde en Fiery Swamp derinde. Okay, jeg rydder lige op i min taske. Jeg har prøvet at stille min Digital Miner herud i en Mesa Biome. Det hedder Badlands i den her version af Minecraft. Så godt skal vi gøre, den hedder den i den nyeste. Det kan godt være, jeg har altid kendt dem som Mesa. Fordi der er masser af guld nede under jorden. Og så har jeg bedt den om at vainminde. Så jeg får, eller ikke vainminde, sølvtots det. Det koster meget mere. I stedet for 300, så tror jeg, det koster, jeg ser 4,2000 per blok. Men jeg har så fundet den her mechanical squeezer her, og hvis jeg putter for eksempel en af de her guld herinde i, så er der chance for, at jeg får rigtig mange, så jeg fik 7 på den her. Hvad med den her? Fik jeg 3. Det er lidt forskelligt, men der er chance for, at du kan få rigtig mange. 5. Du kan få virkelig meget guld ud af det her. Se, 5. 12, der fik vi 7 igen. 15 og så videre og så videre. Og det, derfor har jeg skiftet over til at bruge silktops, fordi jeg får meget mere. Det er rigtig cool. Og så den her maskine her, den kan virkelig håndtere det. Det er rigtig fedt. Noget andet jeg lige så, det var, hvis vi flyver, hvor er vi henne her? Vi er hjemme her. Hvis vi flyver stiks ud, så er der et skib lige her. Det burde ikke tage ret lang tid. Der er en roguelike dungeon. Her er skyerne. Jeg har været her, så den burde ikke have load problemer. Okay, godt. Hvis I ikke ved, hvordan man får fat i sådan en spawner, der spawner de der vindicator, der smider alle de der emeralds, så find sådan et piratskib her. Og på piratskibet, når du har ryddet op herpå, er den på dit udstyr, så tager det nok længere tid end det her. Okay, I skal lige gå væk, fordi
Jeg har ikke lige tid til at lege med jer lige nu. Okay. Så går vi herned. Og så herhenne, der er en Vindicator spawner. Og hvis skibet, det ligger diagonalt, nu ligger det her nord-syd. Hvis det ligger nord-syd eller øst-vest, så er spawneren hernede. Hvis skibet ligger diagonalt. Se, han smider emeralds ham der. Så er layoutet lidt anderledes på skibet, men der er de samme ting herinde, så I kan finde de samme gode ting. Fortune, mining tools, protection, sharpness. Åh, den skal jeg ikke ind, den har jeg ikke set før. Spruce wood. Okay, og så er der masser af gode ting her på skibet, som I kan finde herinde og loote. Så jeg vil bare lige vise jer, sådan finder I en Vindicator spawner, hvis I vil have en. Man kan også bare lave en spawner her. Lave det her rum, hvis ikke man kan flytte spawneren. Så graver du bare ud her rundt om. Og så nakker du dem, når de spawner, og så går du på emeralds på den måde. Det er også en mulighed. Afsnittet er allerede ved at være langt, så jeg vil lige afslutte med at vise jer det her. Jeg har lavet et seed der herinde. Boop. Det her Netherstar seed, og der skal vi bruge 4 Netherstars. Jeg er jo nede i, det ændrer nak med master dernede. Så hvis vi smider dem her ind nu, boop, boop, og så vi gør sådan her, så får vi en lille bitte Netherstar shard. Lille en her. Sådan. Tag dem væk, og så smid dem derop, og så prøv så her nu. Bum. 47 Nether Stars. Fra den der. Den er rar. Og dem her, de står også og kører og giver mig all the modium og vibranium og unobtainium. Hov, jeg skulle ikke tage noget. Det var en fejl. Nå, vi nåede ikke mere i Twilight i dag. Det må blive næste gang eller på et andet tidspunkt. Men jeg synes, vi har været lidt rundt omkring i dag. Det er rart. I stedet for bare at stå her i basen og craft. Så tak fordi du så med. Vi ses næste gang. Pas rigtig godt på dig selv. Hej hej. Lille bonusklip her til sidst. Jeg vil lige fortælle jer. Den der firebeetle spawner jeg satte op herinde, den er taget ned igen. Fordi efter den har kørt i et godt stykke tid, så det eneste den dropper, det er gunpowder og de her catalyzing glands her. Så jeg må finde en anden måde at lave lightning på, eller få det her item. Hvad står der? Killed by player, står der der. Og det står der også, killed by player. Så det kan være, at jeg skal prøve at sætte den op derinde igen, og så gøre det selv. Men det er i hvert fald, det er alt ikke derinde, selvom den her looting 10. Den maskine, der står derude. Looting 10. Så, ja. Jeg har ikke fået den endnu. Så, men hvis I har nogle idéer til, hvordan man kan få det til at lyne, så må I gerne se til. Så, det var det. Tak. Hej.